Der var engang en konge og en dronning, som inderligt ønskede sig et barn. En dag, da dronningen sad i sit badekar, kom en frø hoppende. Kruk, kruk. Jeg hører, du gerne vil have et barn. Ja, du skal få dit ønske opfyldt inden for et år, men du er en smuk datter. Kruk. Yay! Ganske rigtigt, som frøen havde sagt, fødte dronningen en smuk datter. Der skulle holde stor fest for datteren, og det var ikke kun familie og venner, der blev inviteret. Også feerne skulle med. Men kongen havde kun 12 guldtallerkener, og der var 13 feer. Det betyder, at den 13. og sidste fe ikke blev inviteret. Festen var godt i gang. De 12 feer havde givet Tornerose en gave. Alle havde en skøn fest, lige indtil den 13. fe kom. Hun var meget sur, fordi hun ikke blev inviteret. Derfor kastede hun forbandelse på den skønne Tornerose. Tornerose fylder 15, skal jo stikke sig på en tjen og dø. Alle blev meget bange. Den 12. fe, som ikke havde givet sin gave til lille barn, trådte frem og sagde: Jeg kan give dig forbandelsen, men når Tornerose fylder 15, skal hun ikke dø, men sove i 100 år. Så fik kongen brændt alle ting i landet, så det ikke skulle ske. Før Tornerose fyldte 15 år. Ja, Tornerose, du har godt nok fødselsdag i morgen, men vi skal tilfældigvis lige et sted hen, som ingen kender til. Vi ses. Jeg skal have en dejlig fødselsdag. Så går rundt i slottet, og lige pludselig finder hun indgangen til et gammelt tårn, som hun går op i. Der sidder en gammel dame og spinder på en runde. Og Tornerose spørger: Må jeg prøve? Ja, selvfølgelig. Tornerose stikker sig på tårnet og falder om. Tørnehæk begyndte at vokse op omkring slottet. Og 100 år efter. Har du hørt om den smukke Tornerose i det gamle tårn? Nej, det har jeg ikke. Hende vil jeg da finde. Hej, smukke Tornerose. Vil du gifte dig med mig? Ja, det vil jeg gerne. Og de levede der til